Så står jeg her i min Rønnest Angler kajak, og nu har jeg fået monteret noget ekstra udstyr på. Og grunden til at jeg er hoppet herop oven på det her bord her på landjorden, det var egentlig for lige at vise stand-up-bøjlen, hvordan det fungerer. Og det er jo i al sin enkelhed på den måde, at man kan stå og læne sig op af her, når man gerne vil stå op og fiske. For eksempel sidefiske efter gedder eller ørder. Det er jo typisk mange gange fluestang, men det kunne også være popper eller andre ting, hvor det er fedt at kunne se, når fisken den tager. Så hvis der så skulle komme en bølge mod forventning et eller andet, der har man også lige håndtaget her, man lige kan holde ved. Og igen stangholderen her, man kan tage sin stang op, man kan begynde at kaste her. Så det var lige stand-up-bøjlen, som man monterer hernede med to medfølgende bolde, som skrues ind i nogle gevind herinde i siden af kajakken. Nu var jeg jo op og stå i kajakken lige før for at demonstrere bøjlen, og så kom jeg lige i tanke om, at det er ikke noget problem, når man har gummisåler eller plastsåler på kajakken. Der står man pænt fast. Men filtsåler under sine vadestøvler for eksempel, der kan det godt være noget glat. Og derfor har jeg fået udviklet sådan en skridsikring her, som man bruger ude på platformene. Og den kan klæbe på polyetylenen her. Og den klæber jeg på hernede. I bunden, den er jo også selvlysende, så den kan ses om aftenen, hvor man skal træde henne. Så når man står op, at man har en skridsikring, og den er utrolig skridsikker, den her. Så kommer der sådan en pad på i begge sider, det er et ekstra udstyr, man kan købe til kajakken, hvis man vil fiske med filtsåler. Jeg har også monteret pontonerne her. Så selve beslaget her er standard på anglermodellen, men pontonerne, stinger og selve pontonerne er ekstra udstyr. Pontonerne bruges igen, når man gerne vil stå op i kajakken og fiske, men også hvis man gerne simpelthen vil have ekstra stabilitet under sit fiskeri. Det er også super velegnet at have pontonerne, når man har et sejl på, fordi det giver en ekstra stabilitet. Og i øvrigt også, når du har motor på. Så det giver jo 2,80 meter ud til siderne alt i alt. Og det gør altså, at det giver en utrolig dejlig følelse på vandet, når du står op, men også når du padler. Jeg plejer, selvfølgelig kan man kan let pille dem af til og fra fiskepladsen, eller hvad man nu vil. Jeg må tilstå og sige, det er smart og så videre, man kan tage dem af. Jeg plejer faktisk ikke selv at pille dem af, når jeg er ude og fiske. Jeg sætter dem på, når jeg kommer ned til vandet, og så padler jeg bare med pontonerne. Jeg kan stort set ikke mærke forskellen på det, så. Men det er selvfølgelig en mulighed, og så kan man lægge pontonerne bagpå. Så er vi hoppet ned på landjorden her, og vil jeg lige vise jer mit pedalsæt her, som bruges i forbindelse med ror eller motor. Der kan man styre retningen ved at trykke på det øverste af pedalen. Så vil man dreje i den retning, man træder, kan man sige. Man kan også regulere stadigvæk positionen på hele pedalen her. Hvis man er kort eller langbenet, så kan man stadigvæk, så virker fortsat. Drejer man på den pind der, sådan der, og så drejer man ned igen, sådan, og så fungerer det stadigvæk. Så jeg kunne lige prøve at demonstrere nu, hvor jeg bruger pedalerne, hvordan motoren den drejer, når jeg træder heroppe, ikke? Det vil sige, at man sidder bare med hænderne fri, og fødderne, der styrer man retningen. Med sin hånd, der kan man så styre motoren frem og tilbage, fremad og bakgear og 2 hastigheder. Det sidder man bare med sin hånd og styrer her. Men man styrer selve retningen her. Selve styringen her
har jo selvfølgelig forbindelse til motoren nede i hækken, men der er også en ledning ned til batteriet. Den går ind under lugen, og på grund af den gummipakning, der ligger op under lugen, så tætner den ned mod ledningen, og batteriet ligger så ned i lugen her.